Jeg kan rigtig godt lide, at fysik er byggestenen for rigtig mange teknologier. Ved at lære fysik, så kan du også forstå, hvor mange teknologier virker, og du kan arbejde videre på dem og få lov til at udvikle på dem. Og det er det, som jeg synes er rigtig sjovt. Man kan være meget kreativ med fysik, og man bliver overrasket over, hvor mange steder det egentlig bliver brugt. Mit bachelorprojekt går ud på, at vi gerne vil prøve at se, om vi kan måle signalet fra en knogle, uden at vi måler signalet fra huden. Baggrunden for projektet er, at der er nogen, der har fundet ud af, at man kan 3D-print sådan en kæbe i et materiale, som minder meget om det, som rigtige knogler er lavet af. Og hvis man så kan måle, hvordan de her 3D-plantede implantater gror videre inde i kroppen, så vil det være rigtig godt. De ting, jeg bedst kan lide ved at læse en uddannelse, jeg gør, det er, at vi er sådan et lille hold. Og det gør, at vi kommer rigtig tæt på de undervisere, vi har, og de kender os, og de ved, hvad vi kan. Og derfor kan de også stille nogle krav og nogle forventninger. Og det er virkelig motiverende, når du skal lære noget, der er svært. Det med, at vi arbejder i projektet, det gør, at du bliver klar til at komme ud i virksomhed og arbejde bagefter. Fordi når du skal arbejde med teknologier, der er så avanceret som nogle af dem, jeg arbejder med her, så kommer du ikke til at arbejde med dem alene. Og derfor er det rart at vide, hvordan du arbejder sammen med andre.